Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Og i dag, der skal vi prøve at spille Make a Army. Okay, jeg har 450 kroner her. Okay, skal vi så bare købe, eller? Okay, jeg har købt 3 af den her mand. Okay, David. Okay. Jeg har 5 af ham her. Skal man... Okay, jeg tror simpelthen bare, den der skal have den her. Og så har en lille borgstjerne. Hvid. Ris. David. Så, okay. Klar. 1, 2, 1. Så kom der, mand. De kan sgu bare komme an. Jo længere de går, jo flere penge får vi. Nej, jeg tror mine er allerede døde. Den taber. Det er ikke godt det der. Spil. Okay, det er sådan noget Roblox noget. Nej, Roblox. Der er vel kun én ting at gøre. Køb en af dem her. Wow, jeg har lige købt en. Så. Vi kommer bare ind. Så kom der, mand. Tror vi kan klare det første wave. Hvor mange distance tror vi kan komme op på. Så hold da op, mand. Vi er helt døde. Nej. Okay. Okay, vi skal i hvert fald have noget, der er lidt bedre, måske. Med det her. Offline gold. Okay, så der er også offline. Jeg tænker, at vi køber 2 mere af dem der. Se vores army allerede. Army er sindssyg. Så har vi den her, og så tænker jeg, at vi køber den der. Der er min lillebror. Nu går vi. Hvor mange distance tror vi, at vi kan komme op på, og tror vi, at vi kan smadre den. Okay, de er simpelthen også en wizard. Altså en troldmand. Og de der troldmand, de er jo sygt nemme at dræbe. Men der er flere. Og så smadrer vi den. Ja, tak. Smadrer den! Okay, så det jeg tror, det her spil ligger ud på, det er vel bare at få en masse penge, og så bygge alt muligt. Så man bare kan, ja. Og så skal man prøve at smadre nogen. Okay, hvad er det bedste? Mythical. 250. Hvad er det altså? Jeg har ingen anden, hvad det er, men... Okay, det er så sådan et attack, jeg kan bruge en art, tror jeg. Okay, så det ændrer sig, hvad for nogen, der man skal kæmpe imod i hver. Okay, det er lidt spændende. Vi burde godt også til at komme her. Ej, jeg brugte den. Hvor er jeg dum? Ja. Kun vi kan gøre en ting, og det er bare at blive ved med det her. Men vi kan endnu få der penge. Okay, distance. Hvad er vores rekord, tror vi? Nej, jeg har en lille med det der. Ja. Så er det første wave. Ja. Dem er dem klarer vi. De der med svær, de skader sygt meget. De er gode mod... Den giver kun speed og boost. Okay, den er ikke så god. Så jeg tænker, at hvis vi skal have nogle swordmans,
Der er ingen flere stok. Så må man da bare købe en af dem der. Så attack. Så kom det. Vi har en sindssygt god army nu. Vi kan godt vinde den her. Hvor mange distance tror vi kan komme op på? Okay, jeg tror måske, vi kan komme op på... Måske 300. Jeg er ikke sikker. Jeg skal gå mod stop. Jeg tror ikke, at vi kommer til meget længere end det her. Okay. 300 distance! Og der er det vores nye rekord. Og vi dør lige. Altså army er ikke god nok. Vi skal bruge nogle flere. Det er der sådan noget. Jeg må høre en mere. Så. Boom. Boom. Hvis der er en her, så får du lov til at stå lidt der. Vi angriber. Vi kan godt vinde. Smadrer dem. Okay, det er det bord, der er nu klar. Yep. Så. Okay, så stiller de sig sådan op i den rigtige stilling igen. Så går en af dem der. Den der er bagerst. Det der sværmenneske, den har ikke engang taget en skade. Fedt, den hele tiden går bare. Kan vi nå 500 distance? Ja tak. 500. Smadret stemmer her. Det er stadig 4. Det er det med svær. Det går godt der. Okay, kan vi godt komme op på 700? Hvor svært det dør nu. Nej. Oj, vi tager det. 700. Distance. 800. Det dør. 855 er vores nye kort. Kan vi så købe noget her? Der er også kommet fireball. Men jeg tænker ikke helt, det er det, der er noget godt ved her. Jeg bare prøve at købe sådan, der bare for... Der er flere. Vi skal i hvert fald have den der. Den der køber på. Jeg tænker, at vi køber en af dem der, og... Så ham og han skal jo vel stå bag os, fordi at han kan ikke engang skade. Det er lidt nemt. Så prøver vi at attack. Vi smadrer dem. Vi kan godt smadre dem. Den bruger vi godt at kunne klare. Hold op, men den er egentlig noget langt ud. Det kan bare fordi vi klarer det så godt. Bare fordi vi er så gode. Og vi kommer ud. Vi kommer over til den næste vej med det. Jeg vil ikke være, så den står her. Det får kun én per sekund. Jeg ved, at man kan ændre det. Det er sikkert en mand, der gør. Okay. Her er den stadigvæk sådan en ret og levende. Bum. Kan vi godt slå vores rekord? Vi skal bare smadre dem her, og så de næste. Og så slår vi vores rekord. 855 var vores rekord før. Vi har slået den. Men hvor meget slår vi den med? Jeg tror vi dør her. Det er bare det der 2000. Det kan vi ikke. Eller hvad? Det ser sort ud. Nej! Okay. Ja, han er død. Yep. 957, det er også godt gået. 848 penge har vi gået godt med. Vi køber en witch. Ham er også bare god. Jeg tænker, om vi køber en witch. Og så kommer han nok herom.
tænker jeg, at vi kan ikke rigtig se så meget. Så det er ham, der har kommet på den store. Der. Sådan der. Vi kan godt smadre dem. Men her er god. Smadre dem. Okay, det første wave, det var nemt. Det er en rummer. På angreb. Og de er allerede døde. Og den der wizard der, den er ret god. 2 forskellige wizards. Klar. Okay, det går godt der. Hvad skal du så kort? Jeg kunne sætte den bare. Min. Åh nej. Ja, vi er færdige. Lægger den her knap. Okay, det betyder bare, at jeg ikke... Jeg giver op. Og ved du hvad, jeg tænker, jeg tager igen. Distance minus simpelthen. Næste. Næste. Det kan vi også godt klare. Og vi skal have nogle flere sværmennesker. Og nu har jeg været på ham der med den der crossbow der har gear på. Så det er sådan, ja. Det er cool. Det tror jeg kunne være god. Så det kunne også være ret fedt. Og vi er free. Kan jeg have råd til den? Hvad gør den her? Jeg ser bedre med mig ringe ud. Okay, det er sikkert den der wizard. Jeg tænker, jeg køber ham her. Nå. Jeg vil lige købe den. Okay, der var. Og nu til at stå lige der. Får vi attack. Hvor langt kan man nå nu? Hvis vi overhovedet kan løbe længere. Det er jo ikke sikkert. Okay, jeg tænker... Jeg vil godt kunne klare det. Første flint. Hvad klarer det her? Jeg skal lige slå vores rekord. Jeg skal slå rekorden. Vi kan lige slå forskellige rekorden. Vi laver det lige for over 1000. Vi må lave for over 1000. Please. Kan vi gøre det? Det er 900. Ja, vi er på 900 nu. Hvor langt når vi? Vi dør. Okay, godt. Okay, der er en tilbage. Det er ham her. Okay, hans reload time, den er faktisk ret hurtig. Nej, vi døde. Nej! 938. Og vi bliver nødt til at få noget mere i brug. Okay, der er 4 stykker. Jeg synes, brug for flere sværmennesker. Eller swordmans. Ja, det er ikke god. Og ham her, han er i hvert fald ikke god.
Vi kan købe en Switch. Nej. Jeg vil have den her. Skader sygt meget. Fem, 4, 3, 2. Okay, jeg har 9 af dem. Jeg liner dem op. Se vores her. Så prøver vi at smadre dem. Kan vi godt? Smadre dem. Okay. Og først er den vil blive stort. Den vil blive stort. Det her de er så færdige, det her. Okay, den her den bliver måske lidt sværere. Det er næsten rigtig mange mennesker. Og nu har vi. Oj, vi kommer måske op på 1000. Okay, det er det jo. Og vores værdi også begynder at dø. Kom nu. Vi skal have over 1000. 1000 distance. Yes. 1000 distance. Kan vi komme længere end det her? Måske. Den her. Den dør vi ikke på. Men måske på den næste. Oj. Den overlever vi. Den næste, den dør på. Det er jo rene folk med crossbow og hvor næsten alle må. Okay, der er også der. Vi er færdige. Vi er rigtig færdige. Eller hvad? Overlever vi? Okay, det havde jeg ikke regnet med. Nu er der også en king boss, eller hvad? Ingen anelse om det her. Okay, 1632. Okay. Med det, at vi kom så langt, så tænker jeg, at vi tager takke af for den her video. Og så ved I, hvad det er, vi plejer at sige. Du melder mig for det. Hvis der er I nye, og I ikke ved det, så husk at subscribe og like. Og siger farvel og morfadeller om 3, 2, 1. Farvel og morfadeller.